velkommen. Om lidt får vi at vide, hvad vi skal have om i dag. Det er fint. Tak. Så, i dag skal vi have søpølsen. Søpølsen lever i havet. Men siden der ikke står mere, har jeg skaffet et interview med en ekspert på området. Afsted! Goddag. Goddag. Tak fordi jeg måtte komme. Det var så lidt. Var det søpølsen, du ville høre om? Ja. Til at starte med hed den søpølse, fordi den lever i vand og ligner en pølse. Ja. Interessant. Kan du fortælle mig, hvor den lever henne? Norden eller syden? Faktisk lever den over hele jorden. De lever dybt på havet, og de lever sådan til 20 meters dybde, og det er derfor, man ikke finder dem normalt i Danmark. Nå, okay. Hvordan ser den ud, og hvor stor er den? Ja, til 30 cm, eller nogle gange bliver den 1 meter. Det er ret meget. Faktisk. Hvorfor ikke? 30 cm er sådan her? Nej. Sådan. 30 cm er kun... Jeg ser, den er ret lille, ikke? Ja, men det er en meter. Så er det... Jeg siger, så er det da langt, ret langt. Ja. Den har jeg to huller. Et for og bag. Hullet foran er munden. Hvor den dækker tentakler, der både transporterer den, men også fører maden op til munden. Hullet bag bliver brugt til at skyde afføring ud, og til at trække vejret ned. Det var da spørgsmålet. Trækker den vejret med numsen? Ja, det gør den. Men det sker jo faktisk et ret interessant problem. Ser du, der findes en lang, slank snyltefisk. Der hedder en snyltefisk. Den kan blive 30 cm lang. Men det er jo faktisk jo bedre, jo mindre den er. Men som søpølsen kravler rundt på jorden, leder snyltefisken efter et hjem. Og der finder den det. I søpølsens verden. Så næsten tager op og bor derinde. Hvor smart. Hvad synes søpølsen om det? Er der en aftale mellem de to? Nej. Søpølsen bruger sig faktisk ikke om at have en fisk i sin bagdel. Så når snyltefisken en dag kommer, er hoveddøren låst. Søpølsen klemmer nemlig ballerne sammen, men den klarer snyltefisken nemt. Den tager spidsen af sin ende hale og stikker den ind i et hul, så søpølsen ikke kan trække vejret. Og så bliver den nødt til at åbne. Det var da interessant. Hvilke fjender har søpølsen? Når søpølsen kun er en æg eller larve, er der mange, der gerne vil spise den. Når de bliver større, er der større fisk, der vil spise den. Det er derfor, de er farvestrålende. For at vise, de er giftige. Men hvis denne søpølse ikke er en giftig art, har den et andet våben, sin indvold. Indvold? Ja, indvold. Den kan sådan op og stikker af. Indvolden hænger så fast. Fjenden er ikke nok med de klistret. De er også giftige. Nå. Hvad spiser den? Den suger ting op fra havbunden. Det er sådan en havets støvsuger. Okay. Hvad hedder den det? Fordi den bare sådan, imens den går, så suger den bare sådan havbunden. Suger den havbunden op? Nej, altså den går og sorterer alt det her sand, så når den går, så suger den alt det sand, den går ovenpå, og så finder den for eksempel noget plankton dernede eller sådan noget, og så har den sådan, og så kan den lave bare sådan alt andet sand, laver den til lort. Jamen, så siger jeg tak for i dag, det var lærerigt. Det var så let. Ha' en god dag. Tak i lige måde. Åh, vent lidt. Jeg har en kollega, der er meget gammel, fortælle dig om søpølsen. Du får lige en adresse. Tak, det var så lidt. Goddag. Jeg vil gerne tale med dig om søpølsen. Ja, det. Jeg vil meget gerne elske at tale om Actinopyrga aeternitis. Søpølse på latin. Men hvis du vil, så kan jeg godt kalde den søpølse. Meget gerne, men skal vi se at komme i gang? Ja.
Og hos din kollega hørte jeg om, hvor søpølsen lever, hvordan den ser ud, hvordan den, og hvordan den kaster sin indvold op. Er der noget, du vil tilføje? Det er ikke alle søpølser, der kaster deres indvold op. Nogle af dem har bare en slags hvid tråd, som der er klæbrig og giftig, som der ligger ovenpå de rigtige indvold. Det er også der, hvor snyltefisken ligger sig. Og så kaster den op. Men der er, sådan nogle, der er så også nogle søpølser, som der kaster deres halvdelen af deres rigtige organer op. Og så regenererer de så på nogle uger. Nå, det kom din kollega ikke så meget ind på. Hun fortalte heller ikke, hvad søpølser spiser. Kan du fortælle mig lidt om det? De spiser hovedsageligt alger, som de suger både fra vandet og fra sandbunden. De bliver også kaldt havets støvsuger, fordi de, når de bevæger sig rundt, så suger de op fra sandet. Så spiser de små muslinger og andre krebsdyr, som de nu støder på her på bunden. Selv er søpølserne offer eller føde for en slags store konkylie eremitkrebs, der kaldes Tonagalea og Tonaperdix. De paralyserer så søpølserne og sluger dem hele. Andre større fisk kan også godt finde på at spise søpølserne, men det er kun hvis, at de ikke finder noget bedre. Faktisk er søpølserne meget populære blandt mennesker, især i Asien, hvor de bliver serveret som en delikatesse. Og der er faktisk god business, eller god forretning, i at sælge søpølser, for de kan komme fra tørre søpølser, kan koste alt fra 900 til 1300 kroner per kilogram. Ej, kan du fortælle mig lidt om, hvordan søpølsen ser ud? Ja, lad mig se. Den har tentakler både på undersiden og rundt om munden. Og nogle enkelte søpølser har også på overkroppen. Mange søpølser er forskellige, fordi der er 500 arter. Men der er også noget, de fleste søpølser kan, det er at flytte rundt på sig selv. Altså ommøblere sin muskel og sit fedt, så den kan gøre sig tyndere. Hvis nu støder på en revne i en klippevæg, så kan den gøre sig tyndere og så komme igennem. Sejt, så den har sådan en super evne. Jeg vil ikke kalde det en super evne. Det kan kun lade sig gøre, fordi det er et virvelløst dyr. Det vil sige, virvelløst betyder, at den ikke har nogen rygsøjle, som der så betyder, at den ikke har nogen knogler. Men så i stedet, faktisk i modsætning til andre pighuder, som den er en del af den kategori, så har den ikke et helt kalkskelet, men kun kalkplader, der ligger i dens hud hele vejen rundt om den. Og det er så det, der sørger for, at den kan få sin speciel form. Det var bare det. Mange tak for snakken. Men det var så lidt. Det er altid en fornøjelse at dele sin viden ud. Tak fordi I så med. Der kommer snart flere videoer, men husk, snart er relativt.